Hvad er det, I laver? Vi laver kulisser til de forskellige grupper. Okay. Hvad har I lavet indtil videre, udover det? Vi har grundet nogle spåndblade. Ja. Og så i dag skal vi tage og male de forskellige ting, som vi gerne vil have på. Okay. Vi har lavet en skitse af de forskellige ting. And if I listen, I can hear you through my radio. Gang i, hvad de har for det første. Vi har musik og laver sådan en musikalsk del til teateret. Ja. Hvad har I lavet indtil videre? Vi laver sange om kærlighed. Det er et stykke, som handler om kærlighed, og så alle forskellige sange om kærlighed. Lige nu der laver vi One med YouTube og Mary Jane Blige. Ja, er det det, I skal synge til musicalen? Ja. Hvem skal synge af jer? Det skal jeg, og det skal Johannes, og Lykke, og Asbjørn også. Ja. Og så er der masse, der synger kor. One love, we get to share.